YouTube, hvad så? Ja, jeg ved godt, lyden er lidt dårlig, så hvis jeg sidder og hammer i bordet, så bliver lyden rigtig dårlig, fordi det er min mikrofon på mit headset, som jeg optager med. Så der er lidt noget om. Men jeg har fået nogle solbriller inden for en eller anden hjemmeside, kan jeg ikke huske. Det er Shark, og så er det Mokai solbriller. Jeg har fået. De koster nej, de er faktisk rimelig billige. Det koster 20 kroner fra stykket. Ja, det er lort at se. Fuck, hvor er det her dårligt. Har vi ikke, hvor er det dårligt. Er du syg, hvor er det dårligt. Hvor sørger man også. Det skal være rigtig flot idé. Jeg gider sgu ikke at betale for. Der kan se solbrillerne. De er her. We take this out now. Oops. Pis. Jeg var syg at høre den her indpakning. Der var de første som jeg var. Væk med det. Lad væk, bare væk med det. Ja. Nu skal Mokai. Og større. Jeg tror det var, de koster 20 eller 30 kroner stykket. Ja, jeg vil prøve at tage dem på. Damn! Nu er der kommet fedtfinger på. På begge sider. Okay. Ja, der er på begge sider. De. En de. Og så er det der. Folk bare nisse ud. Ej, det er smart. Hvad er det? Det er mit kamera, webcam det. Det er sådan lidt. Så står der share Coca-Cola with me. Der. Men det er så på min video. Jeg ved godt, den blev lidt dårlig. Ja. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej YouTube.